er vi her på Tekle, hvor der er good deed, uddeling af gratis mad. Jeg er som igen hjælper til. Jeg har selv været her. Jeg har selv stået i samme kø. Jeg har selv manglet. Og derfor så betyder det her også rigtig meget for mig, at jeg kan hjælpe til. Så det betyder rigtig meget for mig, at jeg også kan hjælpe til. Jeg kan se, at der er taknemmelighed. Og sådan oplever jeg det også fra dem, som ikke har. De er så taknemmelige, de er så hjælpsomme. Så jeg tror, I kan høre på min stemme, at det her det betyder rigtig meget for mig. Det er ikke nemt. Det er ikke nemt. Men så skal vi jo sørge for at gøre det nemmere. Og sørge for, at det er til at holde ud. Sørge for, at der stadigvæk er et håb for folk. Det er vigtigt. Og sådan ser det ud herfra. Vi deltager en gang om måneden, så er vi ude for at give gratis mad til dem, som har behov for det. Vi er så heldige, så der er nogen, der selvfølgelig betaler for det, fordi vi har ikke nogen penge selv. Men så kan vi hjælpe til, og vi kan gøre det, vi kan på de her dage, for at hjælpe til, så det bliver en oplevelse for alle, og muligt og nemmere for dem, som gerne vil deltage i det her donation eller good deed, om man vil. Jeg har det godt med det, men det berører mig selvfølgelig meget. Tak for nu.